Jamen, så vil jeg byde jer alle sammen rigtig hjertelig velkommen her i Hyggecaféen. Lyder den rigtig skønt? Skønt, der er kommet så mange. Vi var nok klar over, når vi har sådan her en kanon, så er der garanteret nogen, som normalt ikke kommer, som skal op og høre Gerda. Så det er simpelthen bare dejligt. Så er det noget ved at arrangere noget, når der kommer så mange folk. Så det skal jeg have tusind tak for. Eftermiddagen, den kommer til at foregå på den måde. Vi skal lige først synge en sang, og så får Gerda ord. Så hvordan lige det passer med hende, om det er en 3 kvarter eller godt en bedre time, når vi skal have kaffe, ikke også? Så hun også får en lille pause, og så kører hun ellers videre. Og det kommer ikke sådan lige, vi plejer at sige 3:30, ikke også? Det kommer ikke så nøje, fordi der kommer ikke nogen her bagefter, så hvis nu det går godt, så det gør selvfølgelig, så kører vi bare, så vi får alle de guldkorn, som Gerda hun har. Jeg ved, hun har lavet et kæmpe arbejde med at finde det her frem, og det har været virkelig interessant, tror jeg nok. Jeg fik så alle billederne her for en måneds tid siden, som jeg har scannet og klippet til og så videre, så vi håber, at teknikken det kommer til at fungere. Så vi vil først synge nummer 49, Ingen er så tryg i fare. Det er også Gerda, der har bestemt det. Det har vist en eller anden relation til, hvad hun fortæller. Og så derefter, så får hun alles ord, indtil vi skal have kaffepause. Nummer 49. Ingen er så tryg i fare, som Guds lille børneskare. Fuglen ej i skjul bag løvet, stjernen ej højt over støvet. Og når end der kampens dage, end hvad jord de snød og klage, kalder os vor fædres stemme til en evig fryd derhjemme. Så vil jeg allerførst sige tak til Per for den pæne introduktion. Det kan godt være, at I bliver skuffet, men det er der så ikke nok at ved. Så spiller I 2 timer i eftermiddag. Men jeg synes, vi skal gå i gang. Og noget af det er efter min hukommelse, og det er ikke sikkert, at den er sådan alt for svær, men vi går i gang. Det første, vi ser her, det er et luftfoto af havnen, og det er fra 1930. Ja, godt nok ikke fra 1930, men hvis ikke den havn var kommet, så var den mand, der blev min far, aldrig kommet til Hirtshals. Så altså, det er ligesom en introduktion til det. Og så vil jeg bare sige, at vores forældre de blev viet i julen 1937. Julen, det var egentlig en tid, hvor der var rigtig mange, der blev viet. Fordi der havde folk var jo tyvene dengang, som det hed. Og de havde som regel fri i nogle juledage. Så derfor, så skal jeg lige se, om jeg kan finde ud af det her. Ja, det ser ud til at være godt. Det der, det er så Jernbanegade. Jeg er født på Jernbanegade. Senere er jeg kommet på Skovvejen, for til sidst at ende i Østergade. Så det, man kan sige, det er en gade, der har haft mange navne. Som I kan se, så har vi den gamle station. Den er fra 1925. Og hele vejen mod syd på Skovvejen, jeg kalder den Skovvejen eller Jernbanegade nu, det var faktisk indlandsklitter. Det var et meget frit areal. Og der har vi så et billede af den gamle station, som i 1938 blev lavet til et pensionat. Og det er bare sådan lige en sidebemærkning, fordi det er ude i det areal, hvor vi var opvokset. Det er det hus, hvor jeg er født. Vi boede på førstsalen.
Det var faktisk en lille bitte dukkelejlighed, kan man sige. Den lå på første sal, og man gik op ad en trap, som den drejede en lille smule, den trap, og der var 13 trin, det ved jeg, fordi jeg har vasket dem mange gange. Og så kom man op til en lille afsats, hvor døren til lejligheden var. Her kom man så ind i køkkenet. Det var ikke større end sådan cirka 7 kvadratmeter. Der var et køkkenbord med 2 skab og en vask. Og så var der på den modsatte side, der stod sparekomfur. Så går man ind til venstre i stuen. Det var en stue med kvist. Der var der var en lille kvist, og så var der skråvægge. Og jeg vil tro, den var cirka 12 kvadratmeter. Og der stod altså en kakkelovn. Så går man tilbage til køkkenet, og så går man lige frem og går, jeg nær sagt, mod nord. Der var soveværelset. Og det var altså næsten samme størrelse som stuen på 12 kvadratmeter. Jeg prøver lige at regne ud, hvor mange kvadratmeter det var, vi boede på. Der var das i gården, og det var fælles for begge lejligheder. Der var baghus til brændsel og cykel, og så var der en mødding. Den blev tømt en gang om året, tror jeg. Der kunne godt være en slem lugt, det vil jeg bare lige sige. Det var stort set huset. Der boede Dina og Erna Kelter Wesenberg. Dina, som jeg kaldte Vesberg, nu er født i 1890 og var sengeliggende, så længe jeg kan huske. Og der var ikke den sygdom, hun og Erna ikke vidste besked om. Erna var født i 1914. De var rigtig gode at kende, og jeg tror, deres største åbent døgnet rundt. Så må I prøve at gætte, hvad det er. Det er nemlig min barndåb. Ja, og der står min far og min mor, og så lille mig. Ved siden af min mor, der står min bedstefar, og bag står min bedstemor. Og bag ved dem, der står Gerda og Thomas Hansen. Gerda var min gudmor, og de var også vores genbo over på den anden side af Østergade. Ja, altså små børn, de er altid nuttede, er de ikke det? Ja. Der er jeg godt nok kommet i snevejr, og det er, det er Lynghøj, den der ligger nede på altså det, der nu hedder Vangårdsgade. Og det er så vores Lunds hus, det der. Ja, du kan godt kende det, Marie, ikke også? Ja. Og som I kan se, så er jeg jo flot i tøjet og med en stor, fin sløjfe. Ja, det var meget moderne dengang. Så der er jeg så på, altså det er jo ligesom lidt misvisende. Jeg står i sne næsten i sommertøj, og her står jeg iført vintertøj på. Og det er så altså på marken over, altså I kan se kirken, østsiden af kirken. Og der var altså også kun marker dengang. Der blev så senere jeg er 2,5 år der, og senere blev der så bygget 4 træhus, der lå hen ad Østergade. Men de er så blevet sløjfet senere, fordi altså kirkegården blev udvidet, og så var de huse sådan set heller ikke tidsvarende, så der er så blevet bygget nogle andre huse. Der har vi en lille skovtur. Der er min lillebror, så Erik, der har han fået lov at komme med. Ja. Jeg sidder selvfølgelig ved min far, fordi jeg var simpelthen min fars pige. Og så sidder Birgit Wesenberg Hansen og Jytte, og Kurt kan vi se lige om mellem hans far og så min far.
Det var i 42, og vi kunne godt tage i skoven dengang, fordi 9. batteri, det blev først lavet 43-44, og der var vejen jo så nærmest lukket. Der har vi, prøv at se hvor elegant min mor hun er, med fin hat. Jeg kan huske, den frak, den var grå. Og jeg er godt nok meget fint pyntet. Der skal vi med toget til Hjørring, fordi vores far, han var på sygehuset. Han var faktisk meget syg, og han kom ikke hjem mere. Der sidder vi i sygehusets have, og jeg tror altså, det er noget fersken, vi spiser. Jeg kan huske den lugt og den smag endnu. Og ikke samtidig med det der, men jeg blev indlagt på sygehuset, jeg tror en gang i oktober i 42. Jeg havde skarlandsfeber, og når man havde det, så skulle man være på sygehus i 6 uger. Det var faktisk lang tid. Jeg kan ikke huske så forfærdeligt meget fra mit ophold der, men jeg kan huske, at min mor, at der var ingen, der måtte have lov at komme og besøge os. De stod uden for vinduerne, og jeg synes, det var ganske forfærdeligt. Jeg havde nogle onkler, der var flinke til at komme. Jeg synes, de så skrækkelige ud, så jeg ignorerede dem fuldstændig, kan jeg huske. Men jeg kan huske, at min mor fik lov at komme ind til mig, og så, når hun så gik, så kunne jeg stå og vinke til hende, fordi så gik hun ned ad gangen, ned til den afdeling, hvor min far han lå. Der lå de dødssyge nemlig. Jeg tror ikke, jeg fattede ret meget, at min far var så syg. Men jeg fik lov at være på sygehuset lidt længere end almindeligvis, fordi min far døde deroppe. Og dengang tror jeg nok, man tog ligesom lidt mere menneskelig hensyn. Fordi jeg skulle min mor hente mig hjem, for hun skulle til at have begravet min far og alt sådan noget. Så jeg tror altså, jeg har fået lov at blive nogle dage længere. Og jeg kan i hvert fald huske, da min mor hentede mig, de stemlede alle sammen ude ved trappen, og så vinkede vi farvel. Og jeg kan bare ikke huske. Det var ligesom, at min far, han var væk. Han var simpelthen bare væk. Så altså, det har måske gjort mig, at de 6 uger, jeg var på sygehus, at der så jeg ham jo ikke. Så det var sådan lidt underligt. Nu var jeg jo heller ikke mere end 3 år, så det er... Men. Da min far nu ikke var mere, så måtte min mor til at finde ud af, hvad hun skulle stille op som enig mor på 32 og med 2 små børn. Tiderne var jo meget urolige på grund af besættelsen. Der var ikke så mange industrier i Hirtshals. Der var Hirtshals Savværk, som var begyndt produktion af fiskekasser, og jeg tror, de begyndte ca. 1930. Fiskehermetikken blev bygget først i 40'erne, og her arbejdede en af min mors brødre. Og han skulle selvfølgelig have noget mad. En anden bror var på savværk, og en tredje arbejdede andet sted i byen. Altså begyndelsen til et spisested, hvis man kan sige det sådan. Og det må jeg nok sige, at det udviklede sig efterhånden. For det blev til så meget, at min mor hun kunne brødføde hele familien. Altså hele familien på 3. Og hun har aldrig fået noget offentlig hjælp, fordi det fandtes jo ikke rigtigt dengang. Jeg synes, det var flot, at hun var klar sig, og så prøv at tænke på den lille lejlighed. Prøv at tænke på 1 gang 40 kvadratmeter, og så lave mad, samtidig til over 20 mennesker. De første, de kom 6:30 om morgenen til morgenkaffe. Så kom de igen 8:30 og skulle have det, de kaldte frokost. Så kom der en flok og skulle have middagsmad. De begyndte 11:30. Fra 11:30 til 1:00. Og så var der altså ligesom en lille slip, fordi så begyndte de først at komme og spise aftensmad 5:30. Så prøv en gang at se, at hun var alene om det. Jeg synes, hun har gjort det godt.
Jeg kan ikke huske noget med priserne, men det kan også være lige meget. Se, der har vi så. Vi kan gætte, hvem han er. Det er min lillebror. Og der står han ikke i tøjer, men altså det skete, han gjorde. Hvis nu min mor havde travlt og ikke havde tid til at holde øje med ham, hvis nu hun skulle lave middagsmad, så kom han altså i et tøj, og så stod han inden for trappen. Ja. En dejlig dag i 1944, så stod knægten og kastede med sten, som der jo nok er, fordi det var en grusvej, vi boede ved. Så kom der altså en tysk bil forbi, og den blev ramt af en sten. Der var en befalingsmand, der kørte bilen, og han for ud og drønede op ad trappen og skældte vores stakkels mor ud efter alle kunstens regler. Hun forstod ikke et pluk, men selvfølgelig blev hun både forskrækket og bange. Og jeg var selv vidne til det. Jeg blev simpelthen også noget bange. Men der skete ikke noget. De kunne lige så godt have arresteret min mor. Ja. Så har vi et billede der. Er vi ikke bare yndige? Det er mine gode legekammerater, Jytte, Birgit og mig. Den trappe, den ser lidt træls ud. Jeg tror også, hvad kan vi være, der har 3 år? Der har nok været 44. Det var nok det år, eller hun kom til verden. Hende var vi godt nok træt af, fordi hun forstyrrede vores cirkler. Tænk, nu var vi sådan en 4-5 år, og så kom Ella, og så skulle hun passes af Jytte og Birgit, og det var godt nok træls. Nå, men altså, Birgit og Jytte, og også Kurt, de er børn af Gerda og Thomas Hansen, og Gerda Hansen er min gudmor, og hun var så datter af Dina Kjelder Wesenberg. Og vi legede altid rigtig godt sammen. Der var jo sand omkring os, så vi gravede huller, og vi havde ikke noget problem. Vi legede ikke særlig meget med dukker, det tror jeg ikke, vi gjorde, og vi havde ikke særlig meget legetøj, men vi kunne altid bruge sten og træstykker. Det skete også, at vi gik på skovtur. Så var vi langt hjemmefra. Ja. Jeg kan huske over ved Thomas Krantz, som vi siger, altså, de havde en møde, der stod øst for huset. Og den havde sådan et dejligt skrå, den var lidt høj, og så havde den sådan et dejligt skrå tag, eller låg. Der var så dejligt varmt. Der kunne vi godt sidde og lege. Ved I hvad? Ja. Der er samtidig nogle mærkelige ting. Altså, det skete jo selvfølgelig også, at vi legede med andre børn i nabolaget. Der var blandt andet Tove, som boede lidt. Hun boede i nummer 42, sådan noget. Hun var også på alder med os, og det var mest sådan nogle børn, der var på alder sammen, vi legede med. Det skete altså også, at vi var i skoven og legede røversoldater, men det tror jeg, det var efter besættelsen. Det er også, det er mig og min cykel. Det var meget vigtigt, min cykel. Og så min mor og min mors kusine Gerda. Og jeg tror altså, det er 1945. Som I kan se, Erik, han var så tynd, at nogen, der sagde, at han lignede børn fra Buchenwald. De fleste af jer ved nok, hvad Buchenwald det er. Men han var altså også meget kredsen. Men han har dog overlevet indtil i dag. Jeg har fået min fine cykel, og jeg tror nok, jeg fik den i 44. Fordi det var umuligt for vores mor at transportere både Erik og mig på sin cykel. Cyklen, den er fremstillet ved en cykelsmed inde i Hjørring. Og den var altså med fast dæk, så der var lidt tung at køre, men altså, sådan var det jo dengang. Mine bedsteforældre, de boede 7 kilometer fra Hirtshals, og dem besøgte vi meget tit. Så
Men det der med at lære at cykle, det er jo ikke altid lige nemt. Så det foregik altså på marken foran huset, der hvor I så Erik han stod. Og så kunne jeg få lov at klumre rundt der. Han slog sig jo ikke så meget på sådan noget. Der var jo så, altså selv der i 44, der var der mange tyskere omkring. Og jeg tror nok, de synes det var meget sjovt. Og de kunne sådan lige få lov at lære mig at cykle. Og jeg skulte jo noget til dem, for jeg vidste da godt, at dem skulle jeg ikke sådan have for mig med at gøre. Men så er jeg senere kommet til at tænke på, at de havde måske børn hjemme i Tyskland, som de savnede. Ved I hvad, altså det var ikke nemt for nogen af os. Nå. Vores farmor, Christiane, hun boede i København. Hun var så rar, men hun var fattig. Og ikke desto mindre sendte hun ind imellem pakker, som indeholdt noget tøj. Og det var ikke altid, jeg synes det var særlig sjovt med sådan noget varmt, uldent undertøj. Det krassede. Ja. Men det var pænt gjort af hende, og når vi kommer lidt senere, så kan I se et foto af en meget fin kjole, jeg fik fra min farmor. Til min 7-års fødselsdag, der fik jeg 20 kroner fra hende. Det var faktisk mange penge. Vores mor, hun skulle en søndag til Mødal til barndåb. Og der var vi børn jo altså ikke inviteret med. Fru Jonsen, som var vores nabo, hun skulle passe os over. Og så skulle hun måske også lave lidt aftensmad til dem, der skulle komme og spise. Det ved jeg ikke. Men I kan nok forestille jer 20 kroner på lommen, og Thomsens Tivoli var i byen. Kan I ikke høre, hvad jeg siger? Jamen, den runger en lille smule. Jamen, det skal det ikke. Er det bedre? Godt. Så jeg tog selvfølgelig Erik med, og så Jytte og Birgit. Og så fik vi en dejlig eftermiddag ud af det. Og da vi gik hjem, så gik vi altså op ad Nørregade. Og ved siden af biografen, der lå en isbar. Så vi skulle også lige ind og have en lille is. Hvornår vi kom hjem, det kan jeg ikke mindes. Men jeg tror nok, at vores mor var noget knotten. Jeg havde brugt så mange penge, men skidt. Jeg fik ikke nogen tæsk. Da jeg fyldte 8 år, der meldte vores farmor sin ankomst. Stor panik i familien. Hvor skulle hun dog være? Ja, der var dobbeltseng inde i soveværelset. Og der sov vi alle sammen. Og min mor, hun skulle jo stadigvæk lave mad til alle de her mennesker. Men gode naboer, det er guld værd at have. Så vi blev deporteret ned i Fynsgade 40 ned til Voldstelunds. Det var Dagny Voldstelunds, som fik den store redningsmand. Og man må sige tak for nabohjælp. Vores farmor, som var født i 1874, hun hører så altså ikke nogen årsung, da hun besøgte os, da jeg var 8 år. Og det skal bemærkes, at vi aldrig har set hende. Så der var langt fra Hirtshals til København, og særligt når man ikke har ret mange penge. Nå, og vores mor, om det for vores mor var en succes, ved jeg ikke, og jeg ved ikke, hvor længe farmor blev. Men hun rejste der igen. Hun var ellers et sødt og elskeligt menneske. Vi gik i søndagsskole i Missionshuset i Mikkelsgade. Jeg var menig, vi var en 5-6 år, før vi fik lov at gå derhen. Og Hirtshals var dengang virkelig et system. Det er meget svært at sige. Vi gik som regel ned ad Nørregade, fordi vi næsten altid skulle have flødeskum med hjem. Og det afleverede vi så en spand. Og hvis ikke man havde en spand, så kunne man godt få flødeskum i et stykke papir. Ja, det var altså, det var Hirtshals Mejeri. Og det lå Nørregade 17. Jeg kan ikke engang huske, hvad der er i dag.
Jeg har valgt, at vi skulle synge Ingen er så tryg i far. Og det er fordi en søndag, jeg kom hjem fra søndagsskole, så ville min mor jo høre, hvad vi havde hørt. Og jeg fortalte frimodigt, at der lå en sadel på Sions bjerge. Ja. Så fik hun lige det at tænke over. En søndag, da vi gik til søndagsskolen og kom forbi Hirshals biograf, stod der et par mænd og spurgte, om vi skulle i søndagsskole, hvilket vi jo kun kunne sige ja til. Og så spurgte de, om vi ikke havde lyst til at gå ind i biograf til søndagsskolen. Og det var vi nu ikke helt sikre på, men det lød da spændende. Så jeg tror nok, vi gik i missionshuset. Det var så baptistmenigheden fra Hjørring, der var begyndt på denne mission, og jeg mener, det var i 48 eller 49, de begyndte. Glemmer jeg at skifte billeder? Det gør jeg da vist. Nej. Det er den gamle smedje nede i Nørregade, og den har jeg egentlig taget med, fordi jeg synes, den er så... Ja, den vækker sådan ligesom lidt minder. Og fordi der var nabo til slagter Jebsen, som var hovedleverandør til min mors, hvad skal vi kalde det, pensionat. Så har jeg et billede af Hirshals Drengekor, det er fra 1940, og det har jeg egentlig bare valgt, fordi Gerda Hansen, hun står der i den der blomstrede kjole med en guitar. Jeg synes jo, hun fortjener at blive vist. Det er en isvinter i 1941. Det er bare for at vise, at så meget af is og sne, der var. Hirshals havn var jo isfri, så der kommer senere billede med noget andet. Det er en meget stor hval, som blev fundet på stranden øst for havnen i 41. Den blev købt for 800 kroner, og så blev den slæbt fri og bugseret ind til havnen til slabestedet ved skibsbyggeriet. Det var en kaskelot på 17 meter og ca. 40-50 tons vægt. Som følge af den tyske besættelse var der mangel på olie, og hvalen blev videresolgt for 15.000 kroner til et farvefirma. Det var faktisk mange penge dengang. Og der kunne udvindes 15 tons olie og 10 tons kødmel. Derudover blev hvalens enorme hoved, som udgør cirka en tredjedel af dyret, der blev cirka 2.000 liter spermacetolie. Skelettet blev skænket til Aarhus Zoologisk Museum. Og så kan jeg fortælle jer, at spermacetolie, det bruger man til olielamper, stearinlys, pudsemidler, maskinolie, foruden til sæbe, kosmetik, farvekridt og blyanter. Det vidste jeg ikke, før jeg havde googlet det. Men nu ved I det så. Ja. Jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der kan huske de husvildbarakker, der lå henne i... Ja. De er bygget i 42-43. Der var stor boligmangel i byen. Og det var kommunen, der lå bygget disse 2 ejendomme. Og de er så for længst forsvundet fra bybilledet. Jeg har ofte været på besøg i et par af lejlighederne. Vi havde en skolekammerat, der boede i den ende der. Det var Birte Pelassen. Jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der kan huske hende. Og så boede Linka Gårdbo. Hun boede i den øverste. Jeg har tit været med Linka og Birgit Hansen om søndagen. Fordi vi fandt ud af, at de fik altid flødeskumskage om søndagen hen ved Gårdbos. Det var sådan set meget hyggeligt. Og så hørte vi fodbold. Ja. Nå. Hvad er det for en ord? Der er vist gået koks i noget, men det er nu altså også lige meget. Det er en snekastning på vej til Horne i 1941.
41-42, det var jo nogle frygtelige vinter, vi havde der. Det frøs, som jeg tror, altså hvis ikke jeg husker forkert, så frøs det over 30 grader. Så det var godt, vi ikke var på den tid. Så er jeg spændt på, hvad der så kommer. Ja. Det er Hirtshals Fyr og Kabelhus. Jeg siger ingen barndomserindringer uden Hirtshals Fyr, som selvfølgelig er besøgt indtil flere gange. Skrænterne ved fyrets østlige ende, de opstod i 1860'erne og fremover, da man gravede ler til Hirtshals Teglværk. Da havnebyggeriet i 1920'erne gik i gang, blev der gravet grus og sten i hele området langs det, der nu er kystvejen. Herved opstod en kanal, som regnvejr kunne samles i, til stor fornøjelse for børn i området. Den største koncentration af vand var mellem fyret og kabelhuset. Det er ikke der, men det er lidt længere op. Og der var om vinteren rigtig gang i skøjteløbet. Byggeriet af Vesthavnen i 1960, den medførte, at kanalen blev fyldt, og dermed opstod leret. Ude i kanalen, der var en lille ø. Der lå et sommerhus, og der skulle man sejle over til. Ja, så stor var kanalen. Jeg synes, det er meget pudsigt. Så noget, det tænker man ikke over, når man lige går ned langs klitterne der. Det er 9. batteri. Der er så et kig ud over batteriet, som blev anlagt i 43-44, og som bestod af det meget stort antal bunkere. Adgang til området var mulig via en nordgående betonvej, der gik ud fra Skovvejen, lige øst for jernbaneoverskæringen. Jeg tror ikke, der er nogen rester af den betonvej, er der det? Nej. Længere fremme ved det sorte hus, der drejede vejen mod øst, for at ende ud i batteriets nordøstlige hjørne. Jeg og familien Hansen var ude og kigge umiddelbart efter befrielsen, og det er altså helt sikkert. Der står mange steder, at der var ikke offentlig adgang et stykke tid, men jeg tror ikke, det var mere end 2 dage efter befrielsen, vi var ude og kigge. Vi boede jo også tæt ved. Der kan I godt se, der er vi is igen. Og det er den vinter, hvor Erik kan blive født på en meget kold januardag. Det er altså bare lige for at vise, hvor koldt det har været. Kan I gætte, hvad det er? Det er Hanstholmer barakker på Lillehedevej. Den 9. marts 1943 ankom de fleste evakuerede Hanstholmer, hvoraf de fleste var fiskere. De kom til Hirtshals, hvor de blev indlogeret i træbarakker, som den danske stat havde ladet opføre. Barakkerne de var placeret på Nejsvej, Lillehedevej, Vestergade og Lillehøjsgade. De var opstillet i grupper med et fælles vaskehus. Husene var små. Midt i var der en opholdsstue, og i enderne var der henholdsvis 2 små værelser og et køkken. Der var indlagt lys og vand, men ikke toilet. Der var 33 familier, der flyttede til Hirtshals, og af dem der blev de 31 boede i sådan nogle barakker, og kun få flyttede tilbage til Hanstholm efter kapitulationen i 45. Så de må have følt sig godt nok tilpas her i byen. Vi tager lige et lille nostalgibillede. Det er stadigvæk Hanstholmer barakker med en masse dejlige børn og så vandpytter.
Der er ikke noget, der drager børn som vandpytter. Det er også fra krigens tid, det der. Det er Hirsals Kro, og så bagerforretningen i 42-45. Bageriet, bagermesteren, der var dernede dengang, han hed August Henriksen. Og hans søn Per kom jeg senere til at gå i klasse med. Kroen, den behøver vist ikke nogen videre forklaring. Så har vi et luftfoto fra 45, så man kan se, at der ikke bygges så forfærdeligt meget endnu. Jeg ved ikke, om I kan danne jer et indtryk af, hvad det der lange bygninger, det er i Mikkelsgade og Lilleholdsgade. De rækkehus, der er der. Så har I kirken. Og så har vi, I kan se de der træhus, der lå lige der ved, som jeg snakker om. Så jeg kan egentlig godt lide at studere sådan nogle luftfoto, fordi så opdager man pludselig mange ting, som man egentlig ikke har tænkt over. Det der, det er Teglværksvillaen. Og det fotografiet, det er fra 1945. Den villa, den er opført i 1871 med en æltningsmølle, teglovn, tegllader og et stråtægt hus som beboelse for teglbrænderen. I 1895 der brændte størstedelen af produktionsbygningerne, men allerede år efter havde man genopbygget teglværket. Men under 1. verdenskrig, der ophørte man med at producere, fordi leret det var vist blevet for dårligt, og der var også nok dårlige afsætningsmuligheder. Og man havde heller ikke, altså når de tegl, de skulle sendes videre, så måtte man ned til stranden med, fordi der var jo ikke nogen havn dengang. Så det var lidt mere besværligt. De der de udgravninger, jeg snakker om før, det er jo i dag en del af campingpladsen. Og Teglværksvillaen, den blev så tilbage. Den er formentlig opført omkring århundredeskiftet. Og efter at staten eksproprierede rigtig mange ejendomme, da havnen skulle bygges, der blev eksproprieret de altså også Teglværksvillaen. Men den blev så brugt til tjenestebolig for værkføreren ved havnens smedværksteder. I 1870'erne der blev den revet ned for at give mere plads til campingpladsen. I kan se, at der er nogle, det hedder spanske ryttere, dem der ligger der. Og dem brugte tyskerne som tankspærring. Der var faktisk tankspærringer flere steder. Der var også tankspærring ude i Søndergade, når man, jeg kan ikke rigtig huske, hvor det var, men altså man skulle have passerseddel, når man skulle bare til Ammersbæk. Jeg tror også, der var en tankspærring ude i nærheden af savværket. Jeg kan ikke huske det. Men der er lidt tilbage af en skovplantning, som man kan se op på fyrbakken. Det var hvad der var tilbage efter, at besættelsesvagten raserede det hele deroppe. Der lå også en villa deroppe, som måtte, den blev flyttet ud på Østergade, Skovvejen, eller hvad vi kalder det. Vi kan se et militært observationstårn, og så er der en pejler til pejling af fly. Det var dengang, ja.
Jeg går ud fra, at det er nogle uskadeligt gjort miner, der ligger der. Det er så bare for at vise, hvordan sådan en mine den ser ud, og det var fra 1945. Og der kan man altså se, at der også har været et udsigtstårn over på Østmålen. Det har vi snakket om mange gange, men det har der altså. Så kom befrielsen. Det var en lettelse. Og folk var fuldstændig fjollede, hvis man kan sige det sådan. Det tror jeg. Jeg kan ikke selv huske ret meget. Men jeg ved i hvert fald, at jeg fik ikke lov til at gå ned i byen den 5. maj. Det her, det er så et folkemøde, der er indkaldt til den 8. maj. Og det var på foranledning af Frihedsrådets lokalkomité. Og som I kan se, der var både barnevogn og hunden, og der var simpelthen så stor glæde. Alt det var så godt, og vi skulle til bryllup den 12. maj i M. Kirke. Det var min ene onkel, der skulle giftes. Vi havde fået lov at låne Savværkets lastbil med gasgenerator. Der blev anbragt bænke på ladet, og så kom der en præsending over, og så kunne hele familien sidde der. Vi kørte afsted og kiggede ud under præsendingen, og så kunne vi se de mange tyske soldater, der travede på vej hjem til Tyskland. Altså, det var sådan set jeg tror, det var en mærkelig følelse, men sådan er livet. Hårdt og brutalt. Fiskerne her i Hirtshals, de samlede sig, og så samlede de fødevarer til Norge. Norge havde det slemt under krigen. De manglede alt. Og så der blev altså, jeg ved ikke hvor mange kutter, der blev sendt afsted, og jeg synes, det var en meget pæn gestus af fiskerne her i Hirtshals. Det viser så en gengældelseshjælp, hvis man kan sige det sådan. Vi frøs jo faktisk under krigen. Vi havde det rigtig koldt, og samtidig var man heldig at kunne få fat i nogle tørv, men de var som regel våde, og det var altså ikke. Jeg kan huske sådan en vinteraften, hvor vi havde den kakkelovn i stuen, og så blev der sat en portiere. Der var en dør ud til køkkenet, og så havde vi en portiere, så en rigtig tyk en, den blev så sat for. Og så kunne vi holde varmen inde i stuen. Men ved I hvad, når vi så skulle ud og vaske om aftenen, inden vi skulle i seng, så var der altså godt nok noget koldt. Sådan et tykken det. Går det bedre? Kan I høre nu? Jeg har noget døv med det her. Men se altså, nordmændene, de sendte masser af træ til os. Og det var jo dejligt. Så fik vi en meget fin tak fra Norge. Så gensidig hjælp, det er godt. Hvis I kan forstå norsk, så kan I jo læse det. Ja. Der har vi så nogle tyskere på hjemtur. Jeg tror... Nej, det er ikke Fyrbakken, de går. Jeg tror, det er nede ved Kroen. Kan det passe? Der var en forlægning nede ved Kroen, så jeg kunne forestille mig, at det er der.
har vi så lige det sorte tårn ude på havnen, eller på Vestmålen. Og det var så et tyskerne, de opførte under besættelsen. Og I må endelig spørge, hvis der er noget, I gerne vil vide noget om. Det er Sandelig Bager Jensens butik. Det var en, vi skolebørn frekventerede rigtig meget. Lige umiddelbart efter besættelsen, der var der papirmangel. Og hvis man nu samlede 5 kilo papir, og så kom med en 25 år, så kunne man få en pakke tyggegummi med 5 stykker i. Ja, det var... Jeg ved ikke, hvor mange der gjorde det. Jeg tror ikke, jeg gjorde det. Jeg kan huske, vi boede i et hus med nogen, der havde svensk familie. Og de havde samtidig noget tyggegummi. Det var et bobbeltyggegummi. Og ved I hvad, sådan noget bobbeltyggegummi, det kan godt gå fra mund til mund. Jeg tror, vi var en 4-5 stykker, der godt kunne bruge sådan et stykke. Ja, dengang der... ja. Vi har også købt mange kager og meget brød ind med bageren. Altså, skolen kommer jeg jo ikke udenom. Og jeg begyndte den 1. april 46. Der var mange, der havde deres mødre med i skolen, men altså, det havde min mor godt ikke tid til. Så jeg måtte afsted alene, men det gik jo også udmærket. Jeg var altid rigtig glad for at gå i skole, og jeg vil lige fortælle om de første 4 år, hvor jeg jo var et lille barn, som sugede til mig. I 1. klasse var vi ikke som andre, med de andre skolebørn, på udflugt, den store udflugt. Men vi kom med frøken Larsen en tur til Hjørring, og det var sandelig en stor udflugt. Vi var i Christiansgave, og der var gynger, og så herefter så var vi på museet. Det står for mig som en dejlig oplevelse. Jeg kan huske de kustorer, der var på museet. Jeg synes, de var ældgamle, men jeg tænker ikke, de har været mere end 40 år. Nej. De følgende år, der var vi på udflugt til Sæbygård skov, og hvis der var penge nok med, så kunne vi købe is og sodavand. Vi havde selv madpakker med måske saftevand. Jeg har altid syntes, at en sådan saftevand var noget af det bedste, man kunne få. Den smagte af varm sommer og udflugt. Ja, så kunne den være nok så tynd. Jeg tror nok, at det jeg bedst kan huske, da vi gik i 4. klasse. Det klasselokale lå i sydfløjen. Der skete indimellem oplevelse af en anden ting end skolebøger. Nemlig, der kom et omrejsende menageri forbi, så blev vores klasselokale anvendt til alt den fremvisning af for os eksotiske dyr, såsom vaskebjørn, kaniner og meget andet. Jeg kan ikke huske det. Jeg kan bare huske, at der kom sådan en. Men, og jeg kan heller ikke huske, om vi skulle betale noget, men jeg kan ikke forestille mig, at vi ikke skulle betale noget for at komme ind og se en vaskebjørn. Det tror jeg. Vi havde først lærer Andreasen som fast lærer. Jeg ved ikke, hvorfor jeg var anbragt på første bord i midterrækken. En dag, da vi havde regneopgaver for os, som vi skulle lave på klassen, var jeg blevet doven, og så har jeg fundet ud af, at der var en faseliste bag bogen. Jeg regnede nogle af opgaverne, men så snød jeg mig til at skrive her efter faselisten. Så langt, så godt. Men læreren, han måtte altså have haft en lumsk anelse om, at der var noget galt. Så han gik mig på klingen, og hvis der er noget, jeg har været dårlig til, så er det altså lyve. Så jeg måtte jo indrømme, at jeg havde snydt over for en ørefin, jeg fik. Men det var nok ikke det værste. Jeg blev beordret til at bytte plads med pigen, der sad på nummer 2. Sikke et nederlag. Ja, det var det. Selvom vi ikke havde lidt så meget under den tyske besættelse, var der stadig varer, vi ikke kunne få, og der var også rationering på sukker og kaffe.
Amerikanerne, det ville jo altid være gode folk, og de havde i deres godhed pakket nogle ting til de stakler i Hirtshalsskolen. Det var pakker på størrelse med en skotøjsæske, størrelse 40-42. Jeg ved ikke, hvor mange der kom til vores skole, men 4. klassen var privilegeret, og vi fik hver især lov til at hente en pakke af dem, der var legnet op ved katedret. Jeg kan huske, at i min pakke var der en tube tandpasta og en tandbørste, så en lille celluloiddukke på 10 cm, en stor dåse med valmuetalkum. Der var nok til flere år. Jeg kan ikke huske, om der var andre ting deri, men det var da en meget fin gestus fra over there. Der er også lige en ting, der skal omtales, det er vores gymnastik. Vi var i en rumtid efter besættelsen i marinebarakkerne, som lå Søndergade, Jyllandsgade, ikke så langt fra skolen. Her kunne vi udfolde vores evner, men jeg vil bare sige, det var frygteligt at skulle ligge på gulvet, for det stank af alt muligt. Godt, at vi snart skulle have en ny gymnastiksal. Hvad er klokken, Per? Det er lige her. Skal vi så ikke sige, at vi skal have kaffe? Nu er jeg nemlig ved at være træt. Tak fordi jeg er så flink til at høre efter. I 1946 der havde vi et kongebesøg her i byen, og det var jo så en begivenhed af format. Det var den 30. juli, og vi havde jo sommerferie. Det var faktisk min første sommerferie, da jeg gik i skole, så det var jo noget særligt. Der var ca. 4.000 mennesker, der modtog kong Christian den 10. og dronning Alexandrine. Alle skolebørn havde i anledning fået udleveret dannebrogsflag, så der var fest og glæde over hele linjen. Den 29. juni samme år, der var vi stakkels skolebørn igen til stedet. Der kom Norgesfærgen Gan. Den havde en lang overfartstid på det tidspunkt. 9-10 timer tog det, fordi der var tyske miner ude i farvandet. Der var 54 køjepladser på Gan. Der var plads til et par biler, men de skulle hejses ombord med skibets dampspil. Prøv lige på knappen, Gerda. Jeg var ikke et billede af færgen. Undskyld. Det er godt. Jeg sidder og snakker om noget, jeg ikke ved, hvad er. Nå, det går godt. Ja. Ja, det var... Jeg kender nogen, der havde været med på overfarten til Norge, sagde, at det var ikke særlig spændende at sejle med. Det er cirka 1947, og det er derværende Østergade, som senere kom til at hedde Vangårdsgade. Den er altså opkaldt efter venstrepolitikeren Jens Sørensen Vangård. Og billedet, det er faktisk taget der, hvor Jørgen Fibiers-gade er i dag. Det var bare sådan lige for at vise, at sådan var det dengang. Redningsbåden har egentlig betydet meget for Hirtshals, og jeg har egentlig bare taget den med for at vi skulle synes, at det var noget godt. Det er her i 1947, og det er motorredningsbåden MRB-17, og den kom til Hirtshals i 29, tror jeg. Det har jeg vist ikke fået skrevet. Den ligger i bassinet lige over for sømandshjemmet. I baggrunden, der kan man se kulkranen. Det var egentlig meget hyggeligt at stå og se på den, når den arbejdede. Og den er fjernet i 1968,
og den blev skåret i stykker og solgt som gammel jern. Så er vi stadigvæk 1947. Efter besættelsens ophør, der trængte folk til noget mere muntert at være glade. Hvad var så mere naturligt end at lave fagenes fest? Jeg mener, det var en fest, som kun blev holdt 2-3 gange. Men de forskellige værksteder og hvad man skal kalde forretninger, de havde nok at gøre. De pyntede vognene, og den her vogn, den vandt det år. Og det var de glade voldbindere. Og jeg ved ikke, hvad de fik i præmie. Det melder historien ikke noget om. Men, og så var der altid, det var altid ude på stadion, Hirtshals stadion, det foregik til sidst. Og der var altid fodboldkamp. Det var både med kvinder og mænd. Og jeg tror, de havde det meget sjovt. Det er ude ved Hirtshals Savværk. Der lå en remise, og vi kan også se den gamle station der i baggrunden. Det er som bare silletønder. Og det år var der rigtig mange sildefangster, og det var i 47. Så skal vi lige se nogle andre fisk, der også var mange af. Det var tunfisk, og det var også i 47. Og det er fiskeeksportør Søren Lødt og auktionsmester Niels Jensen, der står og skuer ud over den store udbud af tunfisk. Og så står der på det billede, at det er et syn, vi nok ikke får at se mere, da tunfisken helt er forsvundet fra vores farvande. Jeg ved ikke, om der bliver landet tunfisk. Er der ikke samtidig, der gør i Skagen? Jeg ved ikke, om I kan kende nogen af dem. Den er også fra 47. Det er teknisk skole, der er på studietur i Aalborg. Den tekniske skole var sådan set begyndt i håndværker- og borgerforeningen i regi. Og en overgang, der havde de til huse ude i Jørgengade 27. Men altså, jeg tror her i 47, der var de flyttet op på Hirtshals skole. Og det var så det var aftenskole. Jeg kan se, Adolf Thomsen, han står der med kasket. Hvis der er nogen af jer, der kender ham. Og så står en af vores gamle spejderledere, Flutti, han står der i det sorte tøj i midten. Ellers kan jeg ikke rigtig kende nogen af dem. Men altså, det er sådan set et meget tidstypisk billede. Så har vi igen et billede fra luftfoto fra 47. Og der kan man egentlig se, hvor meget sand der var. Er den her så få meget med den vinkelbøfte der? Det er kronen, den der, med den gamle sal, ja. Og det er så Sigurd Espersens hus, det der. Og det lille hus, der ligger, det lille hvide hus der har jeg altså sovet en gang. Min onkel og tante, de boede dernede. Og så synes jeg, det kunne være sjovt at få lov at overnatte dernede. Jeg har nok været en 8-9 år. Så jeg så, der var soveværelse op ovenpå. Det er så et hus, der heller ikke findes mere. Sådan er der så meget. Det er så Østergade. I 48, der kom den til at hedde Østergade. Og som I kan se, var der stadigvæk grusvej. Det er så, hvor Lynggården blev bygget. Og jeg kan fortælle jer, at Lynggården, de begyndte på Lynggården. Nej, jeg skal have en pegepind. Det er også en, man kan slå med.
hele det der, altså derovre på det stykke der er det Lynggården blev bygget, og de blev påbegyndt den i januar 1957. Og jeg fortæller jer, at der var ikke noget, der var skønnere end sådan en varm sommerdag, og så gå i bare tær ud i de vandpytter. Det kan jeg huske lige så tydeligt. Ja. Men altså, i dag kunne jeg ikke drømme om det. Men dem finder man heller ikke i grusveje mere, vel? Nej. Jo, hvor godt. Nå, lad os så se. Altså, nu var vi jo sådan, at alle legekammerater, de var så begyndt at gå i skole, og så havde vi jo andre måder at lege på. Vi begyndte at spille bold og hoppe i siptov og spille med marmorkugler, og ellers så jeg kunne i hvert fald godt lide bare at sidde og læse, og vi kunne låne bøger på biblioteket, og det var noget, jeg brugte rigtig meget. Vi havde, I kan godt se, vi havde nogle gode gavler at spille bold op af. Hvis vi var rigtig dreven, så kunne vi spille med 4 bold. Det synes jeg var... Ja, det var godt. Det var godt sådan noget. Så var man i Superligaen. Altså, jeg har dristet mig hen i Vestbyen også. Og det var egentlig fordi købmand Iversen, han åbnede sin butik i 49. Og det er bare sådan for, at I lige skal vide det. Det er interiør fra købmandsbutikken Alfred Thomsen i Nørregade 3. Det var den købmandsbutik, min mor handlede i. Og hver fredag hen under aften, så kom enten lærlingen eller bydrengen med varer, og der var altid et kræmmerhusbolsjer med. Og så vil jeg også fortælle, at jeg har arvet en del tøj efter fru Thomsens piger. Min mor fik samtidig en melsæk, og det var fantastisk at bruge som viskestykker. Der var jo ikke til at få noget tøj under krigen. Så der er mange at være taknemmelige til for. Ja. Det er en ejendom hen i Vestergade, Signe Samuels. Den måtte også lide den skæbne, og den lå i vejen for vejen. Den lå så nærmest helt ude. Så jeg kan ikke huske, hvornår den blev rakt ned. Men ejendommen, den er fra billedet det er fra 1926. Men her fik vi spejderpiger lov til at lave juledekorationer, efter at have hentet ler ud ved skrænten ved kabelhuset. Det kunne godt være en kold omgang, og ler, det var ikke altid samarbejdsvilligt. Dekorationerne, de blev givet til beboerne på Hvilehjemmet. Jeg ved ikke, om jeg skal fortælle Hvilehjemmet. Det var en institution, som blev oprettet efter en ny sociallov i 1930'erne, hvor fattiggårdene de blev nedlagt. Fattiggårdene husede jo en masse forskellige, jeg vil kalde dem klienter. Og så var det, at man lavede det hvilehjem her i Hirtshals. Den første, der havde det var fru Volke, hed hun. Det var hende, der var. Han var sådan en, jeg vil kalde ham nærmest en dværg. Han var på kontoret ude på Hirtshals Savværk. Og de boede selv i Jyllandsgade. Jeg kan ikke huske, hvad nummer. Men det er alt sammen noget, som I ikke... Jeg tror ikke, der er ret mange af det ved, hvad det er. Det var et rigtigt samlingssted, det der. Både for unge og ældre, kan man sige. Det var Johan Weinkosts pølsevogn på runddelen ved krogen. Jeg tror, der er nogen endnu, som kan huske det, men det var jo egentlig godt for unge mennesker, fordi altså, vi havde jo ikke så mange penge. Og så kunne vi få en krasser. Den kostede vist 10 øre. Ja. Og så
har vi samme sted, og ved I hvad, der kan I godt nok tro, at verdenssituationen den bliver ordnet. Og man kan lige an Hans O. Andersens butik der i baggrunden. Hans O. Andersens forretning, det var det tidligere Tatol. Og det tidligere Tatol, dengang min mor var ung pige her i Hirtshals, der var hun ung pige i Tatol ved fru dyrlæge, hvad var det, Kælderup. Ja. Så ja, der er mange sjove ting. Det der, det er Bjørns skrift. Bjørn, han sidder derovre. Ja. Skal jeg have skyld for det? Ja, det skal du lige have skyld for. Jeg kan godt kende dine tal. Hirtshals station, og den var, som Bjørn skriver, station fra 28 til 39. Og så herefter var den husfilebarak. Hirtshalsbanen åbnede jo i 1925 med den station ude i Østbyen. Det viste sig at være et fejlskøn fra byens vise fædre, som havde forudset, at byen ville vokse østpå. Så var det nødvendigt at flytte stationen nærmere til byen og havnen, hvorfor der blev bygget den der baraklignende bygning umiddelbart vest for havnens administrationsbygning. Havnens administrationsbygning blev senere til Hirtshals station. Det var station nummer 3. I mellemskolen, klasse 1950, tilbage til skoletiden. I 1948 begyndte man byggeriet af Hirtshals nye skole, beliggende ud af Østergade. Da jeg gik i 4. klasse i 49, blev der optagelse til mellemskolen, som nu skulle begynde i Hirtshals. Der var elever fra 4., 5. og 6. klasser samt Horner og Asdal. Vi var 30 elever, der blev optaget, og der var stor aldersforskel på os, cirka 2 år. Jeg synes, det var noget af et eksperiment at starte en klasse, hvor der var så stor aldersforskel, men vi var jo nogen, der var de bedre, så det gik jo. Da nye skole kunne tages i brug, inden den nye skole kunne tages i brug, var skolens forskellige klasser i et stykke tid fordelt på andre lokaler ude i byen. Nogle brugte forstærkeren, som lå næsten helt ude for enden af Jørgengade. Andre måtte benytte arbejdsmændenes fagforeningsbygning i Jyllandsgade, og min klasse måtte om lørdagen bevæge sig ned ad Vinkelvej til KFUM, hvor der var et lille hvidt hus, og det var spejdernes mødelokale. Der kunne vi få undervisning, men det skal bemærkes, at der var en dejlig legeplads, lige der, hvor købmand Rasmussen senere byggede sin butik. Nu er der skobutik. Der var til skolen blevet tilknyttet en skoletandpleje. Det var der vist ikke mange, der var særlig begejstrede for. Første gang man besøgte klinikken, fik man påvist de mange eller få huller, og man fik at vide, at disse måtte man selv betale behandlingen af. Så har vi et billede af, det er husmorstranden. Hvad er det for en uorden? Den skal ikke komme nu. Der var de. Der var hele klassen. Første mellem. Er vi ikke bare søde alle sammen? Ja. Ved I hvad? I kan næsten ikke undgå at kende mig. Jeg sidder med, jeg har fået lov at blive permanentet. Prøv lige en gang at se et hår. Der. Ja, jeg havde tikket og bedt om at blive permanent krøllet, og det fik jeg så endelig lov til. Og det var for det første en tortur at blive permanent, fordi man skulle sidde så længe, og de var så tunge, det der, man sad med. Og så der er der ikke noget, jeg nogensinde har fortrudt mere. Men sådan var det. Man må lide for stasen. Er det ikke sådan? Jeg ved ikke, om I vil have at vide, hvem de er, de børn, for det kan jeg godt.
Hvis nu vi starter op for oven, der står Søren Lyt. Og så står Jardvar Petersen, det er Barber Petersens. Så står Kemner Melgaard Petersens Kurt. Og så kommer Bjørn Lyt. Så kommer Bodil Andresen. Ja. Og hvad har vi så? Leo Nyman Jensen. Og Poul Erik Jørgensen. Og så har jeg skrevet parentes Eltved. Og så har vi Erna Pedersen, som er gift med Knud. Ja, så kender jeg også hende. I midten, der har vi Nancy Knudsen, hun er fra Horne. Ingrid Østergaard, hun var henne fra Sandgade. Holger Wesenberg. Annelise Jensen, hun var ude fra Asdal. Elisabeth Winter, hun var over fra Fynsgade. Så har vi Berit Rishøj Larsen, Inger Hvidemose og Birte Petersen. Så har vi Sandje Mogens Bilde, Bent Christiansen, Inger Hall. Det passer ikke. Nej, det passer ikke. Det er 2, vi har først. Margit, vi skal have Margit først. Ja, det er Margit Adolfsen. Og så har vi Tove Hall. Og så har vi mig. Og jeg hed Gerda Gramstrup Christensen. Og så har vi Inger Hall Pedersen og Gertrud Mogensen. Inger Marie Madsen. Hun var over fra Højersgade. Så har vi Jonna Christensen. Så har vi Bent Thomsen. Hvis jeg nu siger Lala, så kan det være, at I mest kender ham. Og hvad har vi så? Så har vi Knud Aage. Knud Aage Hansen, det er Hanses storebror. Og så har vi Sande Knud Størup. Og Willy Petersen, hans far var møbelpolster. Og så har vi Lars Christensens Folmer. Det var sådan set dem, der var. Det var egentlig fantastisk at begynde i en ny skole, og vi fik godt nok at vide, at den skulle vi passe på. Der blev arrangeret skolekomedier gennem flere år. Altid skulle der lægges beskyttelsespapir på gymnastiksalsgulvet. Det var virkelig en oplevelse at kunne få lov at gå i bad efter gymnastik. Sikkert en luksus for os, der stadig ikke havde noget badeværelse. Skoleudflugter i 1951 gjorde turen til Sønderborg. Og det var sammen med, tror jeg, 6. og 7. klasse. Kan det ikke passe, Bjørn? Sagde du 6. klasse? Ja, 6. og 7. klasse. Nej, kun 7. klasse. Det tror jeg. Vi var i hvert fald mange. Det var dem, hvor eleverne var optaget fra til mellemskolen. Jeg tror nok, de var. Der var vi i hvert fald i Sønderborg. Herefter mener jeg, at de kommende års udflugter har været til Aalborg Zoo. En gang der blev der organiseret skolebio. Det vil sige, at vi fik forvist, jeg tror, 4 film i vinterhalvåret. Jeg kan især huske en film, der hed Den gode jord, og Når tranerne flyver forbi. En stor oplevelse havde vi, da vores dansklærer Anton Christensen sørgede for, at vi fik set Jeppe på bjerget på Hjørring Teater. Det var desværre ikke alle 30 elever, der begyndte i første som fik mellemskoleeksamen, fordi de måtte forlade skolen straks efter de var konfirmeret. Og så var vi 19, der fortsatte i realen og sluttede med eksamen i 1955. Det var det. Det er godt være. I skal bare spørge, hvis der er noget, I vil have at vide. Nå, kan du så komme væk? Hvorfor vil den ikke det, Per? Hvad er nu galt? Snakker jeg for længe? Ja, lad os nu lige se, om vi kan finde. Vi skal have nummer 57. Der var den. Er det ikke det? Det er nemlig det, der er. Altså, jeg har skrevet Husmorstranden, men det hed den altså i hvert fald ikke, da jeg var barn.
Den hed Vesterstrand. Og det er umiddelbart efter befrielsen, der kunne vi komme ned på stranden, og det var en rigtig dejlig strand at være på. Og det var faktisk hele byens badestrand. Var I ikke på Østerstrand? Derudefra? Det kommer jeg til. Nå. Okay. Det der, det er et luftfoto fra havnen fra cirka 50. Som I kan se, så gik der nogle jernbanespor. Der har vi Jollehavnen, og så har vi Plankebroen, og så, er der nogle jernbanespor, men de er blevet fjernet. Og man kan tydeligt se, hvorfor Pier 1 bliver kaldt kulkajen. Ja. Nu skal jeg ikke lade for hurtigt. Nå. Det var i 1951, der blev der indviet det mindesmærke til jer, som blev derude. Mindemuren blev rejst på foranledning af Hirtshals Fiskeriforening af 1940 og Hirtshals Marineforening. I 1951 der blev muren opstillet nord for kirken. Jeg kan lige så tydeligt huske det. Jeg sad nemlig hjemme i kvisten på Østergade og kunne følge det. I 1989 der blev mindemuren flyttet til en mere central plads, nemlig til højre, når man går ind til kirken fra Kirkegade. Der er også kommet lidt flere mennesker på. Ja, det er også bare der er ikke ret mange både i havnen. Det er nok ugefisk. Og det er alle hyttefaderne der. Ja. Ja. Og auktionshallen der. Ja, det er den gamle auktionshal, ikke? Jo, vi kan se, og så kan vi se alle hyttefaderne. Ja. Alle hyttefaderne, de er... I kan se, de er taget op. De står deroppe. Og det er den gamle auktionshal. Jeg tror nok, den der i vejen, den her. Lad os nu lige se. Så kommer vi til skibsbyggerier. Det billede her, det er fra ca. 1943. Byggepladsen, den lå ved det aftrappede betonslæbested, hvor joller og fisk og både per håndkraft kunne hales op. I midten af 1940'erne overtog Hansen og Bille Tommerup skibsbyggeri. Da billedet er fra besættelsen, er der censur på. I kan se alt det der kratværk, der er der. Det er der, hvor det sorte tårn, det stod. Tyskernes vagttårn. Så det måtte man ikke have lov. Nej. Hans Svansens skibsbyggeri, samme skibsbyggeri som det vil vi lige have set, som Hans Svansen købte i 1951. I 50'erne og 60'erne blev skibsbyggeriet udvidet flere gange, og også der blev der mulighed for ophaling af stålkuttere. Så der var fremskridt. Der kan I se, der har vi hyttefaderne også. Og det billede, det er fra ca. 1950. Hvis I nu lægger mærke til, så er der sådan et langt rør derhenne ved isværket. Og der kunne fiskerne hente deres is. Jeg har flere gange oplevet, at de kunne bare banke på røret, og så råbte de et eller andet op, og så kom der pludselig et ladning is ned. Det var meget sjovt. Vores mor, hun havde anskaffet sig et isskab. Det må være før køleskabens tid.
Men så var der ligesom lidt bedre at opbevare fødevarer. Sådan et skab, det krævede altså is. Og den købte man på isværket. Man skulle op ad den stejle trappe der for enden, og så havde man en stålkasse eller sådan en dims med, som sådan en kvart isblok kunne være i. Og så skulle man transportere den ned ad trappen igen, og den var altså godt nok tung. Sådan en isblok, den kostede 25 øre. Det var rigtig dejligt, hvis der var nogen af de rigtig flinke isværksarbejdere, som var på arbejde, for det var meget søde til at bære sådan en is ned. Men det var altså koldt at have sådan en isblok bag på cyklen, og så køre op ad bakken. Men altså, jeg har godt nok hentet mange isblokke. Der har vi så igen et luftfoto, og det er fra 53. Og det viser den lille strand. Og det er der, hvor Norgesruten senere hen blev etableret. I kan se, vi har Østmålen der, og så har vi auktionshallen derinde i midten. Den lille strand, den var faktisk rigtig dejlig at bade fra os. Men sådan er det, alt hvad der er godt, det bliver samtidig ødelåg. Er ikke rigtigt? Ja. Det er i 65, det der kommer garnmøller. Nej, det er 52, 53. Og i den periode var det rigtig godt gang i makrelfiskeriet. I mange år, der havde man brugt de omkringliggende marker. For eksempel dem oppe ved Jørgen Fibiers-gade, der hvor brusen er bygget nu. Der var nogle gode friarealer, der lagde man garnen ud til tørring. Men det var altså noget nemmere, når der var kommet de her garnmøller. Det var en lettelse i arbejdet. Altså nu skal jeg ikke tro, det kun var i 40'erne, der var isvinter. Det var der altså også. I 53 var der igen is, og havnen var fyldt op med fiskekutter fra andre havne. Desuden var der store skibe og marinefartøjer. Vi fik fra skolen en invitation til at komme ned ombord på sådan et marinefartøj. Det var der nok nogen, der synes var en sjov oplevelse. Jeg ved ikke, om jeg synes det. Og der kan vi så se den tætpakkede havn. Det var den gang, der skete noget. Og det var jo fordi havnen dengang var isfri. Ja, nu er det så længe siden, vi har haft is nu, så jeg ved sammen ikke, om den er isfri mere. Men det syn, det kunne jo også fremskynde en nødvendig udvidelse af havnen. Også selvom det kom til at tage mange år, inden det blev en realitet. Det var dengang, jeg blev spejder. For selvfølgelig skulle jeg da også lave andet end at gå i skole. Men jeg fik beskæftigelse med et job hos Rejsebud Bil i Sandgade. Der var ikke noget apotek i Hirtshals. Det blev først bygget i 1962. Medicin, som lægerne udskrev, kom fra Hjørring-apotekerne. Anker Bil havde nedsat samt togrejsende rejsebud og kunne samtidig medbringe andre pakker, som var ønsket fra Hjørrings forretninger til beboerne i Hirtshals. Bil rejste med toget til Hjørring på et eller andet tidspunkt, jeg ved ikke hvornår, og så returnerede han med toget, der ankom til Hirtshals 1750. Der var vi 2 piger, som skulle viderebringe, hvad der måtte være. Og Bil kørte så hjem til bopælen i Sandgade, og her kunne vi så hente forsyninger. Altså, vi skulle også have penge for det, vi bragte ud. Og der var ikke noget med, man måtte ikke aflevere en medicinpakke, hvis ikke man fik penge. Det var sådan set et arbejde, der tog måske en time til 1,5 hver dag. Men vi fik altså også en formidabel løn. Vi fik 6 kroner om ugen, men så var lørdagen jo altså også med.
Så var jeg også blevet så gammel, at jeg kunne blive spejder, og der har jeg haft mange gode oplevelser. I både 51 og 53 tror jeg, at vi har været på Kristi Himmelfartsløb ude på, hvor vi skulle lave bål og mad. Det var i Skovbryne ude på, hvad skal vi sige, I kender godt Stenbakken ude af Astalvejen. Det er Pers hjem. Ja, der på marken derovre, der fik vi lov til at være. Og så skulle vi hente vand op ved Valborg. Så nu er jeg har været ved at granske i nogle gamle spejderbøger, og jeg kan med min bedste vilje ikke. Altså, vi var der i 51, og der ville Valborg, vi skulle ind og se, hvad hun havde i soveværelset. Vi var jo så høflige, vi sagde, ja, det ville vi da gerne. Og der lå sådan en lille dreng, og det var Bent Ole. Men altså, jeg våger den påstand, at jeg også har set Per. Men altså, det med erindringen, det ved I godt, det er noget farligt noget. Nå, men ved I hvad, jeg skal fortælle jer, der er altså faktisk langt fra Plantørbolen i Uggerby og til Hirtshals. Især når man har travet hele vejen derud og har deltaget i et stjerneløb hele dagen. Så vidt jeg husker, kom der en bil og hentede os, men der var vi nået helt hen til vejen, som går ned til Kjul Strand. Ak ja, disse minder. I 52 var jeg med et flok på sommerlejr i Drengeborg over ved Aalbæk. Vi cyklede selvfølgelig derover, og vi havde en rigtig dejlig uge. Noget af det bedste, jeg husker, var, at cementstøber Harald Andresen kom og hentede vores bagage og cykler, og der var andre forældre, som hentede de stakkels spejdere, bare fordi det stormede en halv pelikan. Jeg skal lige fortælle jer, i 54, der fik jeg en avisplads. De hang ikke på træerne. Det var en rute med 108 aviser, og hvis jeg løb stærkt, kunne jeg klare det på cirka en time. Lønnen var 100 kroner per måned, og så fik vi ekstra, når vi var ude med regninger. Det stoppede jeg med den 1. januar 55. Jeg havde bildt min mor ind, og jeg var nødt til at læse til eksamen, og tænk, hun gav sig. Ja. Altså, der er jo en ting, jeg vil fortælle jer, det er, at min mor, hun altid sørger for, at vi var pænt tøjet. Nå, er der ikke et par yndige børn? Det er min bror Erik og så mig. Ja, i 53, der blev så den store dag, hvor jeg blev konfirmeret. Der var mange konfirmander, og der var flest piger, så vi var nogle stykker, som måtte sidde i drengerækken. Den flotte kjole, jeg har på, det er en lånekjole. Det kan man ikke se, og jeg ser da glad ud. Og nu synes jeg lige, det er på sin plads at fortælle, hvordan vores mor har reageret på vores fars død. En gang imellem dristede jeg mig til at spørge om noget vedrørende min far, men fik bare en bemærkning om ingenting. Hun må have haft det meget svært, fordi det skulle ties ihjel. Jeg læste i Lokalhistorisk Selskabs ordbog 1994 en artikel, Knud Christensen havde skrevet. Det var et uddrag af den, og det læser jeg lige højt for jer. En vinter boede der en uarbejdsdygtig fisker hos os. Det vil sige, dengang boede de nede i Jørgengade ovenpå på Slagter Vinter. Han boede i den kolde stue. Rummet var uden kakkelovn, men det var ret stort og tjente både som børneværelse og sommerspisestue. Til lige var der om vinteren lagerrum for 100 af kasser Pederstrup-æbler, som i banevogn blev importeret fra Fyn. Og så var der naturligvis ikke plads til dem i den lille butik på Bakken. Jeg ved ikke, hvad han mener med det, men Esbjerg Christian hed fiskeren, og han havde søbyller på armene. Hver aften blev der sat en pøs med vand over en primus, og sad Christian med armene i spanden, indtil vandet næsten kogte.
Kuren var tilsyneladende effektiv, for Christian kom sig, og da han ingen hyre havde, blev han ansat som chauffør på den lille lastbil med olietank, der efterhånden var blevet anskaffet til forretningen, og som brugtes til levering af brændstofolie til fiskefartøjerne. Senere flyttede Christian ind i et ganske lille grønt lysthus oppe i gården hos Martin Sorts. Og Martin Sorts, han boede i Mikkelsgade. Her besøgte Poul og jeg ham om aftenen, så tit der var lejlighed. Christian var gammel sømand fra sejlskibenes tid. Han var en mester i at tælle i træ. Med en lommekniv som eneste redskab fremstillede han de flotteste modeller af kuttere. De kuttere, man kendte, men også store modeller af sejlskibe med master og rigning, og alt tilbehør skar han ud af tilfældige træstumper. Vi lærte navnene på skøder og fald og rær og master. Christian serverede aftenkaffe og sukkermælmadder og behandlede os som ligemænd og voksne. Han var en ven for livet. Desværre blev dette liv alt for kort. På et tidspunkt traf han en snæverpige, så han blev gift med, og inden han blev ramt af en kræftsygdom og døde, nåede de at få et par børn, som desværre nok ikke husker meget om denne prægtige mand. Mindet om Christian Gramstrup varmer stadig om hjertet, når tanken falder på ham, og det gør det ofte. Det var, hvad Knud Christensen skrev om min far. Jeg anede det ikke. Så det var sådan set en oplysning, der var god at få. Det var det. Er der nogen, der kan kende det? Det er Hålunds Ishus på hjørnet af Jyllandsgade Østergade. Det er nok fra, hvad skal vi sige, 58 eller der 54-55 står der nok. Grunden ishuset lå på var købt af Hålund og hans bror tømmermester Johannes Jensen. Og i 59 der åbnede Hålund sin købmandsbutik Centrum, og ishuset forsvandt. Ved I hvad, vi er snart færdige. Det der, det er altså syd for. Altså syd for Lillehedenvej. Der er ingen bebyggelse. Men altså, jeg har lagt mærke til, at det er ligesom, der er ved at blive bygget noget. Derop. Og jeg tror, det er på Damsvej. Hvis det har været midten af 50'erne. Jeg kan nemlig huske, at vi på kommunen fik en ny bogholder, der hed Fru Vestergaard, og de byggede hus ude på Damsvej. Så det kan måske ikke godt passe, at det er Åse Vestergaard, ja, nemlig. Nu står der, hvad det er, ellers så skulle jeg have lov at gætte, hvad det var for noget, men det er så altså personalet på fiskehermetikken. Og fiskehermetikken, den blev bygget først i 40'erne. Senere blev en hundefoderfabrik, for til sidst at måtte overgå til boligbyggeri, og Brogården er bygget her. Det var et stort personale, hva'? Dem har jeg altså ikke skrevet navnene ned på. Så er der et luftfoto fra 56, det kalder jeg den indre by. Fordi det er mest Nørregade, vi har der. Vi kan se, om der er noget af det, I kender. Der ligger Skagerrak, og der står Missionshotel. Og jeg kan fortælle jer, at baptistmenigheden købte Skagerrak. Jeg tror, det har været i 52, men jeg er ikke helt sikker på det. Og så drev det inde nogle år. Der var blandt andet ungdomsklub dernede, og det var, der begyndte jeg at gå ned. Det var faktisk ret rart. Så er vi over i en anden kirkestil, han har sagt. Det er indvielse af den svenske sømandskirke i 1955.
Den blev kaldt Gavernes Kirke, da alt til den var blevet skænket, døbefond og stole og prædikestol. Der blev skænket af fiskere og organisationer. Da man næsten var færdig med byggeriet, viste sig, at der ikke var nogen klokke til tårnet. På den tid, der havde vragfisker Sigurd Damgaard bjerget en skibsklokke fra det forliste troppetransportskib Oldenburg, som englænder i 1940 havde sænket nord for Skagen på vej fra Frederikshavn til det besatte Norge, både med soldater og materiel. Damgaard skænkede i fællesskab med skibshandler Johannes Christensen og dennes søn, kutterridder Knud Christensen, klokken til kirken, hvor den svenske sømandspræst Arthur Nilén sørgede for ophængningen. Her kan man se. Er der nogen, der ved, hvor den bøsse, den står henne nu? Står den i nærheden af... Det står over muren. Nede ved Berlineren? Ja, så er det på havnen. Ja. Det er Marineforeningens minebøs, og det er taget cirka 55, og der er stadigvæk ikke bygget noget på Jørgen Fibiers Gade, den nordlige side. Vi har tidligere set billedet fra kanalen og kabelhuset, men her er altså et andet billede, hvor man kan se søen, hvor man lå på skøjter. Der står højt og tydeligt, at det er Skagen, der kommer der. Og det var i juni 1958. Det var den første jernbanefærge til Kristiansand, og den anløb Hirtshals en rigtig dejlig junidag. Og der var meget stor velkomst, og byen festede resten af dagen og natten med. Står der skrevet. Det er vores gamle smukke auktionshal. Så måtte vi få fremskridtet. Den er tegnet af arkitekt Ulrik Plesner. Billedet det er fra ca. 55-60. Inde i den auktionshal var der lavet, der havde vores lokale maler Lars Nielsen jo lavet en masse, jeg vil ikke kalde det malerier, men han havde brændt, det var virkelig flot. Og det blev til alt held og reddet, inden hallen den blev rakt ned og renoveret. Og den blev revet ned i 60'erne, og en ny hal den blev taget i brug i 67. Og sådan som en lille sidebemærkning, så kan jeg fortælle, at i 68 der bestod fiskerflåden af 224 fartøjer. Det er faktisk det har oprindeligt været et meget flot hus, det der stort hus. Det lå ude i 9. batteri, og det er bygget i forbindelse med, at jernbanen i 1925 kom til Hirtshals. Der var blevet bygget flere sommerhus ude på det område, fordi nu kunne folk tage toget til Hirtshals, og så kunne det nemt komme til stranden, og det var Østerstrand, ja. Besættelsen gjorde, at sommerhusene måtte væk. Nogle blev flyttet hen i byen, andre til sommerhusområder. Det sorte hus fik lov at blive, da tyskerne ville bruge det til bolig for officerer. Huset lå lige ved indgangen til 9. batteri. Efter besættelsen blev huset brugt som husvildebolig. Men måtte vige pladsen, da vejnettet til havnen blev udvidet. Husets placering ville i dag være Sindalvej nummer 30. Så ved I det. Ja. Der har vi et andet gammelt hus. Og det er Bækhuset. Det er opført i 1876. Det er hører til nogle af de første her i byen. Der var aldrig blevet indlagt toilet. Man måtte over gården på das.
Og i 1973, der var det blevet så saneringsmodet, at det blev sløjfet, og her blev beplantet i forbindelse med Folkeparken. Så har vi lidt mere nostalgi. Det er godt nok et gammelt billede. Jeg er ikke helt så gammel, men jeg har valgt at tage billedet med, fordi det bringer minder om lugt af tang og tjære og sand og hav og i det hele taget. Når vi skulle bade på Vesterstrand, gik vejen forbi redskabsskurene. Og de lå næsten helt ud til vi kom. Der gik en trappe over molen, over til stranden. Så det er altså sådan det er. Og så er slut. Har vi ikke passet tiden godt? Og I må gerne spørge, hvis der er noget, I vil have mere at vide om. Jamen, hvis ikke der er nogen, der har noget, så er det på vores alle sammens vegne til 1000 tak, kære. Var det ikke bare fantastisk timer? Det var da godt nok Hirsals lokalhistorie, der ville noget. Og jeg kan se, at det er virkelig noget, som folk kunne genkende og så videre og tænke tilbage på. Så 1000 tak, Gerda, fordi du tog imod invitationen. Ja, det var... Du snakkede lidt om, at første gang der var du sådan lidt tøvende. Men så kom du da heldigvis på andre tanker. Men jeg ved, det var et kæmpe arbejde at få det her samlet. Men jeg har lige... Jeg ved ikke, om I kan høre. Nu har jeg taget mine redskaber ud. I en af vores mellemskoleklasser, vi fik jo karakterer i håndarbejde. Og jeg fik et TG-. Det var ikke sjovt. Men ved I hvad, jeg har altså taget det med, som jeg fik TG- i, og I må gerne have lov at kigge på det. Ja. Nej, jeg fik et TG-. Jeg har også en venindebog, den må I gerne kigge i, vi kan bare lade den køre. Og så... Du får lige sådan en lille... Ej, det har jeg sagt, jeg ikke skulle have. Jamen, det skal du. Der er ikke meget om. Jamen, ved du hvad? Ved I hvad, så vil jeg altså give den tilbage til Per. Værsgo, Per, det er fordi, du har lavet billederne. Nej, det er en anden idé. Men endnu en gang, tak fordi du kom, Gerda, og tak til alle de andre også, fordi I støtter op om mig. Tak for i dag, kom godt hjem.